Hej med jer igen. Så tager vi lige en hurtig gennemgang af, hvordan at vi melder os fra vores autoship. Og det gør I ved at logge ind på jeres side. Under jeres account, der har I autoship stående herude i venstre spalte. Den ser I her. Og den har I mulighed for at slette, hvis I har været loyal kunde i minimum 3 måneder. Hvis I sletter den før tid, så vil der komme en form af noget bøde oveni. Så vent med at slette den, til der er gået 3 måneder. Det kan ikke betale sig at slette den før. Trykker på skraldespanden her. Og ja, vi vil gerne slette den. Og vi vælger igen, at det vil vi gerne. Og lige at forklare, at hvorfor man gerne vil ud af det. Her for eksempel, der er kunden, hun er færdig med de 3 måneder. Og hun blev faktisk forhandler af det, så det var jo rigtig, rigtig fint. Skriver fulde navn her. Og vi godkender, at vi nu sletter autoshippen. Og husk den her røde her. Og så aftager I ikke produkter mere. Hvis I gerne vil ind og på et tidspunkt modtage det igen om nogle måneder, eller hvornår I nu har lyst, så går I så bare ind på samme måde og ind i autoship, og så siger create new autoship, og så får I det så på ny. Ellers, hvis det ikke giver mening, så hiv fat i mig. Hej hej.